Hej alle sammen, Mads Mørum her. Som I nok kan se, så er jeg her med Lego Harry Potter i dag. Et spil, jeg ikke har spillet i 10 år, tror jeg. Lyden er rimelig høj lige nu, men jeg skal bare lige ind først. Så kommer det af. Jeg har lavet en save file, men jeg har slet ikke spillet, som du kan se. 0,0%, og vi får også start cutscene, så snart jeg klikker ind. Så lad os lige nyde den, og så kan jeg skrue lidt ned for lyden, for jeg tror, den er rimelig høj. Let's go. Den klassiske Harry Potter start. Standard. Har han bare i lommen. Jeg bliver helt sulten. De har en mission. Der skal afleveres brev. Jeg elsker, at de kun kommunikerer ved bare grønt. Lad os lige sætte den ned. Bare dertil nok. Det tror jeg er fint. Yep. Det er et spil det her. Nu kan jeg snakke lidt igen. Det er et spil jeg ikke har spillet, jeg tror i 10 år. Jeg plejede at spille det med min storesøster på Wii. Men det er trods alt hele filmserien år 1-7 vi har her. Og jeg har aldrig spillet 5-7 faktisk. Jeg har selvfølgelig set filmene, men jeg har aldrig spillet det. Men 1-4 spillede jeg med min søster, kan jeg huske. Det var sjovt. Jeg har vel ikke magi lige nu. Men det har this dude. Easy, man. Nå, hvor smart. En ud af to. Kunne det her være en så?
Jeg tænker, vi skal se, hvor meget vi kan samle. Men jeg går ikke efter 100% walkthrough. Jeg tænker bare, vi går efter, altså, storyen. Bare gennemføre main storyen. Og så kan jeg altid måske prøve at gå efter i min egen tid. Og få 100%. Så kan jeg genspille banerne. Flere skies. Ah, okay. Jeg skulle lige fat controlsen. Så den store lille prik der, det er med cirkel. Jeg spiller PlayStation 4, ja. Sådan der. Oh. Kan jeg nå den? Måske kan Harry. Han kan hoppe lidt højere. Harry. Harry, giv mig en hånd. Nok derop. Jeg ser, om der er en måde at komme derop. Ikke her. Kan jeg bare løfte Harry? Nej, jeg kan løfte den her. Okay. Hvor smart. Det var da fint, men vi skal stadig helst finde ud af, hvordan vi får den her. Aha. Easy. Og det var det bare ikke. Jeg var dum. Jeg skal lige fatte det her. Det er meget længe siden, jeg har spillet. Jeg tror, vi er ved at have gjort det meste. Okay, så. Hvor fint. Vi har, hvad vi skal bruge. Vi smutter Harry. Kom, knægt. Jeg kan godt lide, at der er så meget også at lave i det her spil. Men jeg har ikke spillet et Lego-spil forever. What is this? Ah, fedt. Inviteret bare lige Slytherin. Okay. Hvad har vi ellers? Det er jo Professor Quirrell. Okay. Måske det er Harry, der skal gå i den der i stedet for. Vi prøver. Ja, det var nok mere rigtigt. Skal jeg herhen, så han kan hoppe ned på den måske? Så kom dog ned.
Nej. Han gør det åbenbart automatisk, når jeg er Harry. Beam me up. Hvad så du? Så kunne han bare hoppe ned selv. Hvad mener du? Hagrid, stop så. Vi skal videre. Men du kan magi, så jeg skal faktisk bruge dig. Nå, hvor fint. Kan vi hoppe på? Nej, det kunne vi ikke. Kan Harry hoppe på den? Ja, han kan. Nice. Men der er ikke andet håb. Ned med den. Wow. Au. Jeg tænker bare, vi mangler stadig to af de der Hogwarts kollegier. Vi har kun fået to stykker. Men I guess vi bare går videre. Jeg sagde også, at jeg ikke vil gå efter 100% completion. Ikke lige nu. Åh, fedt. Jesus. Springer bare en bombe, og der er ikke nogen, der giver. Alle er ligeglade. Lad os gå ind, Harry. Det er jo Goblinbanken. Skies. Så ud af 8, siger du. Åh, der er for mange penge. Jeg kan ikke nå at samle dem op. Harry, hjælp bare. Åh. Vi nåede ikke det hele. Men vi er halvvejs med de penge, vi skal samle. Harry, hvorfor går pengene igennem dig? Okay. Var det den samme som før? Den gav penge igen og forsvandt, så måske det ikke var den samme. Nej, de er flere steder, okay. Fair nok. Skies, Harry, skies. Og jeg troede, vi skulle tænde noget. Den skal vi nok sende Harry op på.
Ja, tak. Sådan, hvor fint. Der kan vi ikke komme ind. Desværre. Og der var den 8. Uh, 10.000. Yep, jeg tror det var det, man kunne have en. Måske det er irriterende at kigge på mig og spille Lego-spil og sådan noget, fordi jeg tager ofte min tid om at udforske stederne. Kun nisser kan jo være, men så... Undskyld, jeg kaldte dig en goblin. Hvordan kunne du overse ham? Hagrid har alt muligt i sine lommer, I swear. Smart. Kan du ikke åbne den med din lille nøgle? Nej. Sådan. Så har vi lige fundet det, vi kunne der. Åh, hvor sygt. Ej, jeg kørte ham ned. Det er GTA. Skies. Gå hen og gør dine ting. Jeg kom til at ramme min mikrofon, men jeg ved ikke om det var noget man kunne høre. Det vil jeg bare gætte på det var. Hvordan kan han være levende, hvis vi lige har bygget ham? Ah, mange tak. Det var ikke så langt, som jeg husker det. Aha. Jeg tror ellers ikke det er her endnu. Jeg tror det er her vi skal være først. Og så tager vi den anden bagefter. Kom så. Er det ikke teknisk set en andens penge, hvis det er inde i deres bankboks? Jeg spørger bare. En nysgerrighed. Hvad var det?
Okay. Sådan der. Så fik vi klaret det. Du er en rig troldmand, Harry. Oi. Okay, Harry. Harry kan parkour. Prøv den her. Nej. Hvad med den her? Den kan umuligt gå galt. Heller ikke. Hvad med den her? Voila. Perfekt. Man har kæp. I swear, this dude kan bære de mærkeligste ting i sine lommer. Ja, det var dem, jeg snakkede om. Der mangler vi to. Men den fik vi. Skies. Glad gut. Ja, så kunne vi have fået en mere, tror jeg. Hvis vi havde fået alle de der fire Hogwarts-stykker. Men det er her, jeg vil slutte for nu. Så tak fordi I så med. Intet mere julet end Harry Potter i Lego. Så vi ses. Hej hej.